Det var med den, det fik. Nå. Du er ikke på mennesker. Det er så rigtigt. Ja, vent til. Christian. Det gør. Okay? Ja. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg ved godt, at jeg ikke kunne få et pris, som godt kunne ligge i en dynge. Og nu vil jeg fortælle jer lidt om Rikke og Lynge. Lynge han minder lidt om en vatpæk. Og hvad fanden kan jeg gøre for det? For han kan ikke finde ud af at score hat-trick. Og Rikke, hun ligner bare en... Rikke, hun har endda også fundet op med sin mor. Og hvad skal jeg gøre med det? For hendes røv, den er mega stor! Men Lynge, jeg har også hørt det. Men jeg ved ikke, om man kan sige... For Lynge, du kan nogle gange også finde ud af at ligne en pige. Hvad kan man mere sige om Lynge? Det ved jeg ikke. Kan hans pik måske lave en mega stor dynge af sæd? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke om Rikke, hun måske kan finde ud af at tale til 2, men jeg har også hørt, at hun er fucking med ham der Cristiano Ronaldo. Hold i den der, som du skulle have lavet til Søren. Bare lavet som om det er Søren, Du må have den jo. Det er aldrig noget, Rikke. Kom nu, baby. Hey, hvad vil du have sagt om Søren? Kom nu. Ja, kom så. Ja, kom nu. Du kan bare sige bip i stedet for Søren. Så laver du ikke noget forkert. Det er bare at sige Søren, når man siger Søren. Det kan ikke gøre det, så skulle Det er bare være Søren. Du kan altid tage det andet. Du kan bare sige Jørgen i stedet for. Kom så, Vicky. Nej, Far. Lynge, jeg gider ikke at høre på alt det du siger, og du minder også lidt om de unge mødre fra TV4. Og det der fuck også en mega stor kraj. Og de unge mødre, de er motherfucking klogere end dig. Hvis jeg kender de unge mødre fra TV4, så ved jeg nok ikke, så jeg måske ikke hørt, hvad de siger. Men en ting, Lynge, du er ikke særlig sej, men jeg sagde jo også lige før, at du minder om en kraj. Men en ting, Lynge, du er fandme en dejlig dreng. Men en ting, du går også med G-streng. Det er rigtigt. Der kom lige lidt ærlighed. Men jeg ved ikke, kan Lynge også tro på kærlighed? Men kan der måske blive lidt mellem ham og Rikke? Det ved jeg ikke. Men jeg har også ikke lov til at slippe. Jeg ved ikke, om mit pik den er særlig stor. Men jeg ved ikke, jeg kan bare spørge min mor. Og nu har den også gjort det rigtig tilfreds, men hvad fanden skal jeg gøre med det, for hun er fucking 62! Lynge, du er godt nok stor, men jeg tror måske også, at du vil være bedre som dværg. Og du render efter tennisspilleren Caroline Mosniak og siger, hey, fuck, det var da en dejlig sav. Okay, der kommer vi. Jeg tager den trin for trin. Men Lynge og Rikke, det var alt, hvad jeg har. Men en ting, tak. Og det er, men en ting, Rikke, du kan bare slutte Lynge fra saften. Og en ting, tak for i aften!